Det, som jeg arbejder med specifikt, det er at kombinere adsorption med fotokatalyse, så jeg ved hjælp af en modificeret og genanvendelig biokul og solenergi kan både koncentrere PFAS og destruere det i et trin. PFAS er en gruppe af menneskeskabte kemikalier, som har været produceret industrielt siden 1960'erne og op gennem det 20. århundrede. Det har fundet anvendelse i en lang række forbrugerprodukter, blandt andet til impregnering af tekstiler og møbler, men det kan også findes i fødevareemballage og i køkkenredskaber. Vi har ikke det store overblik over, hvor stort problemet egentlig er, for PFAS er en gruppe af tusindvis af molekyler, og der er så relativt få af dem, der er blevet testet klinisk. I dag findes der en række teknologier, man anvender til at fjerne PFAS. De tre mest gængse teknologier, man anvender, er at implementere et aktivt kulfilter, et ionbytterresinfilter eller anvender membranfiltrering. Fælles for de her teknologier er, at de godt kan rense vand og fjerne PFAS fra det forurenede vand, men du flytter egentlig bare forureningen fra den fase til en ny, og den bliver du stadig nødt til at tage dig af, hvis du gerne vil fjerne forureningen helt. Vi er stadig i den spæde start i forbindelse med at udvikle den her teknologi i laboratoriet, men i de kommende år kommer vi til at arbejde på at forbedre og udvikle den, så den til sidst er klar til at blive opskaleret til fuld skala.